Lederen af de danske nazister, Jonni Hansen, er blevet anholdt. Det skete i forbindelse med en nazistisk march i Kolding i dag, i anledning af 20-årsdagen for Hitlers stedfortræder Rudolf Hesses død. Vi har nu reporter Louise Lind med fra Kolding, og hvordan gik det egentlig til, at Jonni Hansen blev anholdt? Det har været en meget kaotisk dag her i Kolding. Nazisterne, omkring 100 stykker, de mødtes her på pladsen bagved mig med Jonni Hansen i spidsen. Der blev der holdt taler, og der blev hejlet, og der blev holdt forskellige taler, men så blev de afbrudt af, at der blev kastet sten efter dem. Og det ophidsede dem så meget, at de satte efter den her gruppe, der kastede med æg og andre ting. Og her kom der en enkelt pige til skade, før politiet nåede at afbryde de to grupper igen. Og da politiet så senere ville følge en gruppe danske nazister og en gruppe tyske nazister hen til deres personbiler, som holder lige her på den anden side af båndpladsen, der kom det igen til konfrontationer, fordi Jonni Hansen gik i front, og pludselig fik han øje på en lille gruppe med unge drenge, der havde udenlandsk udseende, hvor han så råbte, der er perker herover, lad os komme afsted. Og det gjorde så, at hele gruppen af nazister, de drønede afsted hen for at angribe den her flok, og politiet efter dem, og politiet fik ligesom holdt styr på de to grupper, men det resulterede altså i håndgemænd mellem politiet og nazisterne, og her blev Jonni Hansen altså lagt ned på maven og lagt i håndjern, og senere ført bort med politiet og derfor anholdt. Hvor mange i alt blev anholdt? Der er 3 anholdte på nuværende tidspunkt. Der var ellers lagt op til en større demonstration med deltagelse fra udlandet. Hvor mange er der ankommet fra udlandet? Der har været både tyskere og svenskere her, men en hel del af tyskerne de blev tilbageholdt ved den tyske grænse. Omkring 100 stykker blev tilbageholdt, men alligevel så har de altså været en rigtig stor gruppe her, også på omkring 100 nazister. Er der så ro i Kolding nu, eller er der flere demonstrationer i dag? Nazisterne er ude af byen nu. Tilbage er der kun moddemonstranterne, som stadigvæk præger gaderne i Kolding, hvor de går og råber, at der ikke skal være nazister i Koldings gader.